Okay. Nå, lad os starte med den her Mr. Best chokolade. Den her original chocolate. Ja. Det må bare være en almindelig mælkechokolade. Jeg tror, det er mælkechokolade, den her. Så er det mørk chokolade, det her. Ja. Damn. Det er godt chokolade. Hvad siger du, kan få det her? Det er krop 35-37. Vi smager bare det her lort. Jeg synes ikke, det har nogen smag. Smager vi noget? Nå, mælkechokolade. Den tror jeg, den kommer til at smage. Hvad er det, vi gav på det her? Jeg tror, du gav sådan 14 kroner. Ja, nej, jeg er 15. Det er sådan noget bedre, det her. Mælkechokolade. Det er sindssygt. Hvor meget man kan tage for noget, fordi man putter et logo og et navn Mr. Beast på. Ganske med en billig mælkechokolade. Det er som om det smager dårligt. Jamen det er ikke fordi det smager dårligt, det er bare... Det smager ikke af noget specielt, jo. Hvis det koster en 5 eller sådan noget, 8 kroner, så skal man glæde købe det igen. Ja. Men 37 kroner, altså, der er sikkert mange... Der er mindre i den her end de her. Der er 60 gram i Mr. Best, der er 100 gram i den billige chokolade. 100 gram. Og det... Dobbelt så meget, du får dobbelt så meget i. Og det smager også 3 gange bedre. Det er 3 gange billigere. Der er kun fordel. Hvad du laver? Du ødelægger den. Nu er det bare en idiot. Ikke så meget. Du er ikke så alvorligt. Det er bare pulver nu. Det føles bare som, det var smeltet chokolade. Og det der milk chocolate med puffet ris. Med noget knas i. Er det 37 kroner værd? Nej. Men jeg vil hellere, hvis jeg skulle købe nogle af de her ting, så skulle det være det her, fordi... Den her skal prøve nu. Fordi der er det mindst noget tilføjende smag i. Altså det er bare helt ganske normal mælkechokolade eller mørk pikchokolade. Ja. Og det her det er noget med Mr. Best These Nuts med noget peanut butter i. Noget god humor. Jeg kan ikke smage det. Smager ikke peanut butter. Overhovedet. Lidt, man får lige eftersmage en lille smule. Hold kæft, det er teori. Nu giver 37 kroner på det her. Den her er noget lortechokolade, mand. Nej, den er 100 gange bedre. Men meget, meget bedre 100%. Se der, snakker vi altså noget nougat. Ja, det er fucking godt. Det koster vist 10 kroner og sådan noget. Det er jo sygt. Hvordan? Jamen altså. Kæmpe stor chokolade, masser af bid i og bare smag. Og nu er der 10 kroner. 100 gram af bedre chokolade for 10 kroner. Eller 60 gram lortechokolade for 37 kroner. Meget blod. Det var nogen, der skulle skamme sig over deres priser. Ikke lige så meget som Mr. Beast, men... Altså jeg vil... Det er mere acceptabelt, fordi det smager faktisk godt. Og prøv at se hvor meget... Prøv at se. 150 gram. Næsten 3 gange så meget. Og en af 10 kroner billigere stadigvæk end Mr. Best chokolade. Det er så normalt, men du kan også få en smag af appelsin og røv og sød, jeg ved ikke hvad. Øj! Ja, det er også med sådan... Det er et mærkeligt produkt, egentlig, chokolade. Hvad? Det er et mærkeligt produkt. Det er det her. Men jeg vil da meget hellere have sådan chokolade med noget smag i. Jeg er fandme dårlig. Hold kæft, det er tørt. Hvorfor skal jeg gøre det? Hvorfor kan jeg også stive halsen nu? Hvad er det, han laver? Amen. Okay, baby. Hvad fuck var der? Du havde pakket ud. Du har trykket på plastik. What the hell, man? Hvor er kedeligt. Virkelig. Det var noget lort. Mælkelig er så meget bedre. Hvor vil nogen købe det her? Hvad? Hvor vil nogen købe det her? Du er sådan en vildmand, eller hvad? Jeg har du chokolade for helvede. Du kommer til at fortryde det, du får ikke noget vores vand.
Prøv at se dig selv. Overordnet, hvad synes du så om det her Mr. Beast chokolade? Jeg synes, det er meget, altså det er Scam. Så du hellere så op, snakker jeg jo. middelmådigt, ufattelig middelmådigt, sindssygt gennemsnitligt produkt, og meget, meget dyrt overpriced. Det er jo kun brandet, man køber, det er jo ikke, altså chokoladen. Du kan få bedre og større mængde chokolade til sådan 10 kroner. Du kan vælge at bruge 37 kroner på en lille mængde chokolade, der smager værre, men har Mr. Beast navn for 37 kroner. Men så, det var sjovt at prøve. Ja, 152 kroner for 3 pakker. 3 chokoladebar. Ikke helt det værd, men... Prøv at mærke, der ramte det helt andet sted, men det var en anden del af chokoladen, der knækkede. Ja. Nå, en tykke. Og det var bare butte der. det må du. Så skal jeg prøve. En mundfuld af det hele. Chokolade challenge. Chokolade challenge. 18 år gammel. Chokolade. Nej. Nej, men... Tram på det. Holy shit, man. De vandt bordene. Og vandt dig selv. Nej, stop.